Ja, så er grillbibelen landet på lager, og som I kan se, så er det jo en super lækker kvalitet. Kassering og hele tjavsen på forsiden. Og lidt lak. 394 opskrifter. Og det er jo kategoriseret i, om det er fisk, eller om det er kød af den ene eller den anden art. Men som I kan se, så er der også vist, hvordan man gør kødet klar til grillen. Hvordan du tilbereder det på grillen. Alt i alt, så synes jeg, at det er en super fin gaveidé. Og det er næsten enhver grillnørd skal i hvert fald have den stående herhjemme. Hvis man går bag i, så kan man se lidt omkring, hvordan du tilbereder forskellige ting, grøntsager og så videre. Du har et register, du kan slå op omkring teknikker. Og der er også en guide med forskellige rubs og marinader. Standard ting. Men jeg siger 394 opskrifter for 250 kroner lige nu på homeshop.dk. Det er da super julegave, det ikke?